Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu, som altid må I gerne efter et like, og hvis vi kan ramme de der 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og så skal jeg svare på dagens spørgsmål, som kommer fra Hjalte Emil Andersen, som spørger, hvad for en skole jeg gik på. Da jeg var lille, så boede jeg faktisk i Nordjylland, og der gik jeg på en skole, der hed Sæby Sydskolen, som ligger deroppe. Og så flyttede jeg faktisk til Næstved, som ligger på Sjælland, og der gik jeg i en skole først, der hed Ulebro Skolen. Og derefter så flyttede jeg til noget, der hedder Nødeskovsskolen. Og på Ulebro, den hedder vist noget andet i dag, og Nødeskovsskolen hedder vist Sydskolen eller sådan noget i Næstved. Så det er de skoler, jeg er gået på, og så er jeg gået på Næstved Gymnasium. Og så er jeg Næstved Gymnasium, og så er jeg gået i på, hvad hedder det, på Syddansk Universitet i Odense. It's here. You're not getting away this time. Okay, vi skal fange Gengar. We did it, Tim. We captured Gengar. I wonder what it has to say. Hvad har den at sige? Endelig fanget Gengar. Find skurken. Case files. Find the culprit. Gengar's partner is the mastermind. We need to find out who that is. I'm thinking one of the researchers possibly. So it's our job then to go and rip off their disguise. Ja, vil jeg. First things first. We have to get Gengar to tell us what it knows. Okay, vi skal tale med Gengar og finde ud af, hvem hans herre eller mester er. Vi har fanget dig inde. Giv op. Du kommer ikke væk den her gang. Gang. Okay, lad os se, hvad du har at sige til dig. Hvad er dit motiv? Hvorfor gjorde du det? Gang. Hvad? Det var bare en lille prank. Det var absolut ikke uskyldigt. Hvad var det, du fik tøvnen til at spise? Gang. Et meget, meget stærkt bær. Din ven gav dig. Stop med at lyve. Gang. Du vidste virkelig ikke. Det ser ud som om, at du har en god ven, var. Hvad for en ven? Hvem var det? Gang. Et menneske, som havde hvidt tøj på. Jeg vidste, det er en af dem, der arbejder her. Fortæl os, hvad den person ligner. Gang. Så du ved det ikke? Så kan vi ikke. Det kan vi ikke få noget ud af. Kan du huske andet så? Noget som helst. Jeg ser den person, som altid opererer det hemmelige, den hemmelige knap, eller det hemmelige, hemmelige udstyr, som er gemt i biblioteket, og nogle gange kommer ud og leger med dig. Det er et hemmeligt værktøj. Hvad er det for noget? Fortæl os mere. Hvad? Der er en hylde i midten af biblioteket, og der er bøger med gul, blå, grøn og røde symboler på deres bogrygge. Gang. Når du hiver dem alle sammen i den rækkefølge, så aktiverer tingen. Og hvad sker der så? Gang. Du har sagt for meget. Du har lovet, at du vil holde det hemmeligt. Nå, jeg gætter på, at vi er nødt til at finde ud af resten på vores egen. Okay, der er noget hemmeligt i biblioteket. Hvad har han ellers at sige? Nå, det er næsten synd for Gengar. Jeg kan faktisk rigtig godt lide Gengar. Det er en fed Pokémon. Jeg tror faktisk, det var en af de Pokémoner, jeg spillede med i det originale spil. Jeg elskede Haunter, og så fandt jeg ud af, at man kunne udvikle den, og alt muligt, kan jeg huske dengang. Nå, vi bliver nødt til at få de andre til at tro, at vi har løst mysteriet. Lad os komme direkte ind til biblioteket. Okay. Nu kan jeg ikke huske den der rækkefølge. Jeg håber lidt, at den sådan siger det til mig. Jeg håber ikke, jeg skal sådan til at skrive det ned. Så den midterste, det må jo så være, det er vi så enige om, det er den der, ikke? En blå i toppen og en gul i bunden. Og en rød i centret og en grøn i, okay, lad os. Jeg kan da ikke huske det. Og så det er gul, blå, grøn. Gul, blå, grøn og rød. Gul. Og blå. Og grøn. Og nu håber jeg, det virker, det her. Ja! Sådan. So that's how it works.
Alverden kommer ned nu. This is like some kind of secret passageway. I wonder where it leads to. Well, let's find out. Yeah, let's go. Hvad i alverden kommer vi ned i det gamle laboratorium måske nu? Det kan godt være, der er et sted, der er sådan er overlevet, eller stadig er der. This sure is a creepy place. Yeah. Oh, there's a door. See if it opens. Okay. Okay. Here we go. Laboratorium under jorden. Det må være det gamle, ikke? Doesn't look like anyone's here. So is this the room that Gengar was guarding? I wonder what this is. Maybe it has something to do with why Trevenant went berserk. Let's check it out. Yeah. Okay. Nu ser vi, om vi kan finde nogle mærkelige ting hernede. Der er en notesbog, og det siger, at det er en forskningslog. Lad os tjekke den her notesbog. Noget omkring en stor opdagelse. Februar 13. Det er sidste års dato. Vi har opdaget noget med nogle materialer fra det gamle laboratorium, mens vi søgte igennem biblioteket og fandt det her rum. De gamle som arbejder har brugt det her rum for at lave hemmelige eksperimenter. Det var lukket ned, fordi der var en Pokémon, som gik berserk. Kunne det have noget at gøre med det? Først blev jeg nødt til at læse igennem tjekke de materialer, der er i rummet. Martin, det ser ud som om, at det her rum er, hvor er en substans, der styrker Pokémoner, var udviklet. Effekterne er kun midlertidige, men deres sideeffekter er ret sindssyge. Man kan ikke bruge det i dens nuværende form. Lige meget hvad, så bliver det interesserende at forske i. Jeg skal nok holde det som en hemmelighed for mine medforskere, for nu i hvert fald. Jeg er blevet kontaktet af en meget mystisk person. Jeg blev spurgt, om jeg havde en substans, som kunne gøre Pokémonerne til at gå berserk. De tilbød mig en stor gang penge for det, og det ville give mig kapital nok til at fortsætte min forskning. Okay. Der var allerede nogen her, da jeg kom ind i rummet. Det var Gengar. Det var partneren af en af de gamle medlemmer, som arbejdede her. Den levede her åbenbart hernede alene, siden laboratoriet blev lukket ned. Men det bliver ser ud som om, at den har gemt sig et stykke tid, og det er derfor, jeg ikke havde mødt den indtil nu. Gengar kan ikke blive set af overvågningskamera, og det er derfor, den kan gå ud og ind, ligesom den vil. Omkring at flytte. Det virker ikke. At arbejde gemt væk fra andre gør min fremskridt for forskning langsom. Jeg er nødt til at flytte de her ting et sted hen, hvor jeg kan arbejde på min egen hastighed. Jeg er nødt til at først analysere de værktøjer, der er herinde, så jeg kan bevæge dem. Datoen er rimelig for nylig her. Ja, det er der, vi kom her for første gang. Endelig analyseret mit forskningstingene her. Nu kan jeg bevæge R-produktionens forskningsudstyr, og så kan jeg forske, som jeg selv vil, på tingene her. Okay, så han har forsket. Der er nogen, der har forsket i et eller andet R-gøjl, der får Pokémoner til at gå amok. Det er en gammel notesbog, som har forskningsrecords. Nå, det er fra før, at det er blevet bygget det her sted. Der er en signatur, hvor der står John Walls. Jeg har hørt hans navn før. Lad os bare læse. En substans, der gør Pokémon stærkere. Jeg har kombineret de nødvendige materialer og lavet det gro ind for en dag, men den endelige medicin har en anden effekt, end jeg havde regnet med. Jeg byggede den her kælder, så jeg kunne have et mere stabilt område, hvor jeg kunne lave eksperimenter. Som jeg havde regnet med, så var det bedre at have det under jorden, og det gjorde mit arbejde nemmere, da der var en mere stabil temperatur. Og alligevel kan jeg ikke få de resultater, jeg gerne vil have. Mit mål var at gøre Pokémoner bedre og booste deres helende kræfter, men effekterne har været for stærke, men jeg vil ikke give op. Jeg er nødt til at lave en medicin lige meget hvad. I dag havde jeg en del af min medicin, som var bedre normalt. Da jeg tjekkede, så blev jeg fortalt,
at den her badge havde ligget der fra en hel uge. Det så ud som om, at Simon misforstod mine instruktioner eller et eller andet. Men det her har haft en præcis modsatte effekt fra den medicin, jeg havde håbet, at jeg ville lave. Jeg er nødt til at finde en måde, hvorpå jeg kan stabilisere dens effekter. Jeg er blevet snydt. De celler, jeg har fået fat i, er ikke fra den Pokémon. Det er mere sådan, det ser ud som om, jeg ikke kan få dem til at stabilisere sig selv. Jeg havde aldrig regnet med, at cellerne var fra... Var fra hvad? Nå, hvad for nogle celler brugte han? Underskrifterne er smadret ud. Jeg kan ikke læse dem. Resten af journalen er også ødelagt. Okay, hvad for en Pokémon har de forsket på og fået celler fra? Hvad foregår der her? Se, vi har fundet, hvad vi har let efter. Endnu et reagensglas. Hvis vi nu sætter det ind i den maskine... Ifølge den ting, vi lige har læst, så er det her maskinen, som produceret er. Så det er det her, hvad det her min far ledte efter. Ja, det må være her, det, og ham skurken må have fundet ud af, hvad det var, Harry var ved at finde ud af. Sikke en skurk. Jeg sværger på, jeg vil finde ud af, hvem det er, der har fået lavet det her. Okay, så har vi fået et reagensglas med det der snask. Okay. Sindssygt nok. Okay, har vi mere herinde, som vi skal kigge på? Det kan godt være, at det her det er faktisk... Vi har beviserne i hænderne, og der er nogle bær der. Er det dem Gengar nappet? Jeg tror ikke, der er mere, vi skal her. Jeg tror, vi har fået det, vi skulle. Vi har også nogle bær. Hey Pikachu, det er Trevenants ting fra frokost. Ja, Trevenant spiste dem og gik amok, så Gengar har taget det herfra hertil for at gemme dem. Vi har fået hans leftover, så kan vi bevise, at vi er uskyldige. What are you thinking, Pikachu? The research log, the vial. Who could run experiments at that time? A bolt of brilliance. Han koger, han gør. Han er grineren. I know the culprit. Oh, han ved, hvem skurken er. Hvorfor ved han det? Tim, du ved, hvem det er. Det er den person. Har du fundet ud af, hvem det er? Nej. Så du ved det ikke? Gunn var ham, som brugte det her rum. Det kan du fortælle fra beviserne i det her rum. Hvad for nogle beviser? Forskningsting. Det er rigtigt. Forskningsloggen. Det ser ud som om, at der er en dato og en tid. Så Gunn var hernede i kælderen, da vi kom til PCL. Men informationen, som vi fik her, er ikke nok til at bevise det på deres egen merit. Vi er nødt til at finde et sidste stykke af beviser. Et sidste stykke bevis? Jeg er nødt til at finde et bevis på, at skurken har været i det her rum på det tidspunkt. Der er et sted, vi kan tjekke uden for det her rum. Du er rimelig vag med, hvad du siger lige nu, Pikachu. Ja, jeg vil gerne se, om du kan bruge dine deduktive evner. Okay, lad os komme ud af den her kælder. Der er så ikke mere, vi skal have fat i. Vi skal simpelthen deduktere noget. Jeg håber ikke, vi bliver fanget eller et eller andet mærkeligt nu. Jeg synes, vi er ude der, hvor vi ikke kan bunde snart. Så vi skal ud herfra. Og så skal vi se på overvågningstingene. Han har simpelthen regnet det ud. Hvordan har han regnet det ud? Er det Wallace? Hey, godt at tænke. Kan vi tjekke videoen igen? Okay, lad os lige tjekke. Okay, så det her er de mennesker, som kom herud først. Først var det Dorothy, der kom, og så var det Nina og Fridge, som kom. Okay, lad os tjekke den næste record. Det er Wallace. Ja, okay, han går ind i biblioteket. Hey, han gik ind i biblioteket. Og så kommer han tilbage ud. Måske gemte han noget. Passcode eller spørgsmålstegnene. Måske. Han gik i hvert fald ind i mødesrummet næste gang. Og så lavede han problemer. Så kom han tilbage ud. Og så gik han ind i gården. Og det var da han låste døren. Den snyde gut. Hey, Carlos kommer ind. Han går ind i biblioteket. Og så kom Dorothy Fridge ud til frontdesket. Og der er vi. Og så kom der ingen andre end os derind, indtil vi åbnede døren til gården. Jeg vidste, ligesom jeg troede, Tim. Vi er nødt til at finde ud af, hvad for nogle optegnelser der er, så vi kan få dem printet ud. Jeg vidste, hvad du ville sige. Så her. Billedet fra overvågningskamera. Hey, godt job. Eller godt arbejde. Du har fundet det sidste spor virkelig hurtigt. Nu kan vi finde gutten og få ham... Okay, lad os samle alle sammen. Det betyder, at vi bruger vores detektive evner. Okay, skal vi til at finde ud af, hvem gutten er nu? Det er Wallace eller Carlos? Listen,
I'm glad you all came. Why would you gather us here like this? I'm pretty busy right now, you know? Oh, come off it. You were in the middle of a nap. Everyone, quiet, please. Thank you. I believe I've solved the Trevenant Rampage case. Please. We already know the problem was caused by Gengar. Wrong. That whole thing was planned by someone else. And the culprit is? You tell him, Tim. Det er Wallace eller Carlos. Hvorfor kan jeg ikke... Jeg ved ikke, hvem det er. Okay, hvad stod der nede i den der? Hvad sker der, hvis jeg siger Wallace eller Carlos? Jeg tror egentlig, det er Wallace, men det kan godt være, han er en red herring. Yeah. Carlos, it's you. What? Eller hvad? Er det ikke helt forkert? There's no way I planned this thing. You're way off base. This is all Gengar's doing. Nice try. Blame the innocent. Er det rigtigt der? Show him the proof, Tim. Go on. Jeg har ikke læst de der spøgelsesting. No, that's not right. Now give it another shot. Jeg lige skulle have læst dem og lige tænkt lidt mere over det. That's right. Carlos, take a look at this. Yes, so? I have no idea what that is. It's leftovers from Trevenant's meal. Hold on a sec. Gengar took off with those. That is true. And they were hidden in the secret underground lab. Wait, underground? Whoa, sick! This reminds me of a spy movie. A secret laboratory? I had no idea. Okay. Tell us what you learned from the leftovers, Tim. Well, they were spiked with a substance that causes Pokemon to go berserk. I found evidence. This was down in the basement. It makes Pokemon go berserk? That's why Trevenant became enraged? Hold on. Even if this substance is the cause, you have no proof that I'm the one who created it. Don't be so sure. Go on. You've got this. Now show them what we've got. Ja, hvad var det sidste, vi har? That's not right. Det er godt, jeg ikke har styr på det overhovedet. That's right. Take a look at this. According to this research log, there was an experiment being performed on June 19th at 12:05. Big deal. So what's your point? I'm getting to that. At the time, Dorothy was out of the facility. Wallace was in Building B. Both Fridge and Nina were busy working in their lab. The only person unaccounted for happens to be you. Hold on a minute there. Let me think. Oh, I remember. I went out for my afternoon walk. That explains exactly where I was. Man, he really doesn't know when to give up. Tim, let's finish this. Tell him what we know. Okay. That's right. Let's see how he squirms out of this one. Jeg ved stadig ikke, om det er rigtigt, det her. Are you sure about that? Surveillance shows you enter the library and never leave. So how could your walk take place in the library? I'll answer that one. It can't. Therefore, the one who was in the secret lab, it was you. Well, I suppose there's nothing more I can say. But Carlos, why would you do that? Because this kid got in my way. He's Harry Goodman's son. Harry Goodman's son? Tim Goodman is my real name. Sorry I lied to you. My dad was in an accident 2 months ago, and it happened right around here. I followed the clues to this place. Carlos knows, don't you? Tell us what happened. All right, he knew too much. I had someone tamper with his car as a warning. But I swear, I never expected him to go missing in an accident. You're the one who's responsible.
Where's my dad? Tell me! Come on, say something! It's because of you my dad Calm down, Tim! I know you want answers, but... But what? He won't be able to escape anyway. We should leave the rest to the police. What in the world? Yeah, you're right, Pikachu. Så er han bare en kæmpe skurk. What in the world? Nå, så var det ham. We'll take this man into custody. The police will be handling the matter from here on out. Thank you very much. Carlos, I expected more. So, you're the Tim I've been hearing so much about. Baker mentioned you more than a few times. Sorry I investigated this on my own. No need to apologize. If we had made more progress on our own, it would have been easier for you to sit by. I'm just happy you're safe. Thanks. Anyway, do you think you could let me know what you find out from Carlos's interrogation? Yeah, I give you my word. I'll see you. And I'll see you too, Pikachu. Yeah. You know what I think? Baker already knows, too, about our investigation. That's all right. It's best to be honest about it all. Yeah. Jeg tog tilbage til Bakers office sammen med Pikachu. Sindssygt, så endte det bare med at være ham der, og han var en skurk. What? I received word from the inspector. Appears it wasn't a part-time job after all. You went there to investigate. Even after I told you to stay out of trouble, you chose not to listen to me. I'm sorry. There was just something I needed to find out. I know exactly how you feel. Believe me. But no good can come of it if you're harmed. I'm just glad nothing happened to you. I understand. So, from now on, I'd like you to let me know before you go rushing off to investigate something. What? No point in telling you to stop. That sure doesn't seem to work. And I'll admit that you do have some talent. I'd rather know what you're up to instead of having you run around in secret. Not to mention, I can help you. Wow. Thank you, sir. Don't mention it. So, Dan. Congrats, Tim. Congratulations to you. Thanks. I heard from the inspector that you really saved the day at PCL. Hope it wasn't too dangerous. It wasn't. So, you really do take after Harry. The boss said so, too. Pikachu, are you eating the sweets again? Oh, well. I suppose it's okay this time. Oh, good. In that case. Hold on. That's way too many. How many times do I have to tell you? Those sweets are meant for the clients. I said it was okay for me to have some. Oh, they're so tasty, though. Ah, fedt. Vi tog tilbage til vores lejlighed for at finde ud af, hvad der var sket, og samle brikkerne i puslespillet. Hey, Tim. Det er her, vi slutter. Tusind tak, fordi jeg har set med. Der er satme sket meget i det her afsnit, uden at jeg må ikke bande og sådan noget. Det er det Detective Pikachu, så altid må jeg gerne tage et like og kommentar, og så husk lige at skrive en kommentar nede i kommentarfeltet, og så ses vi næste afsnit. Hej!